Så er vi her igen. Det er blevet morgenagtigt onsdag den 8. juni, hvis man giver en fuck. Men gutters, i dag der handler videoen om, at i går lavede vi jo en video, der hed Alt var bedre gamle dage, ikke? Og vi skal spise en lille, lille hygge, ikke? Jeg overvejer faktisk at starte gigaslankekur, så bare kød og salat, ikke? Men ja, må vi se, ikke? Det vi jo handler om i dag, det er, at FIFA kommer jo, ikke? Ja, hvornår er det? Slutningen af september, starten af oktober-agtigt. Problemet er, at spil nu til dags, det er jo forfærdeligt, jo. I gamle dage, jamen, der købte man et spil. Man havde Super Nintendo, eller PlayStation, der købte man et spil, og det var det. Der var ikke mulighed for at købe ting in-game. Der var ikke mulighed for at tabe sutten. Der var ikke mulighed for at bruge flere tusind, flere hundredtusind kroner på FIFA og andre spil. Og det er jo i alle spil i dag, hvor man kan bruge penge in-game. Fortnite. Hvor mange penge tror du, de har tjent på, at folk har købt skins i Fortnite? Ja, ja, Fortnite er free to play, men hvor mange millioner har de tjent? De har sikkert også milliarder. Hvor mange milliarder har de tjent på, at folk køber skins i Fortnite? Hvor mange penge har de tjent på, at folk køber, hvad hedder det, CSGO? Cases? Hvor mange penge har de tjent på det? Det er forfærdeligt. Og så kommer de her spil ud her, Lost Ark. Hvor det også handler om at fyre den af. Og nu er Diablo Immortal kommet ud for nogle dage siden, hvor er det, jeg ved ikke præcis hvad det er, men altså, man kan også betale, man skal betale kassen for ligesom at ramme noget lækkert. Det er forfærdeligt, det er det altså. Og det det ødelægger lysten til at game noget, fordi at I ved jo, at jeg spiller FIFA. Men hvad sker så? Så rammer vi packs, og vi rammer mange af dem, det ved jeg, ikke? Og derfor skal vi ikke spille det igen. Det er simpelthen noget svineri. Fordi en ting er, at sådan en som mig går i fælden og taber monies på det. Det er en ting. Men en anden ting er, at der er folk, der er yngre, der gør det. Det er helt ordentligt hovedet. Det må vi sige, det er forfærdeligt. Det er det sgu. Spillene handler om at købe noget lækker, købe noget hurtigt skins eller packs, eller hvad fanden det er. Så køber man lige hurtigt, og så quitter man lige ved bagefter. Og så kan man ikke nå, for så kan man ikke fortryde det, vel? Det er virkelig helt hurtigt i hovedet. Så ja, alt var bedre i gamle dage. Det var bedre dengang, hvor man er. Det var bedre dengang, når man bare købte spil, og hvor der ikke var alle mulige fucking microtransactions. Det er simpelthen, det er fandme ulækkert. Det er jo også i alle spil. Hearthstone, der kan man også købe packs, ikke? Og så videre. Spillede jeg med en hel masse Pokémon Go, det kom ud. Der var der også ind i shoppen og købe forskellige ting. Ja, det er virkelig, det er virkelig vanvittigt, det er det. Man behøver ikke købe, men man kan. De tjener så mange penge på det, og det er ulækkert. Det er det. Men altså, man forstår det jo godt. Men hvis det er lovligt at sælge, tjene inden gange. League of Legends har jo også skins. Jeg har også købt nogle skins i League. Og nu har jeg fandme nogle lækre skins, jeg købt. Heroes of Storm har også brugt penge på skins. Og så videre. I WoW er der også mulighed, hvis man spiller retail i WoW, så er der også mulighed for at købe WoW tokens, server transfer, alt muligt lort. Det er en vanvittig pengemaskine, det er det. Og jeg synes virkelig, det er ulækkert. Det er det virkelig. Det er ulækkert. Det har ødelagt charmen ved det. Fordi at man kan bare lade være med at man kan bare lade være med at købe. Man kan bare lade være med at
og købe pack til Viva og så videre. Ja, det kan man godt. Men det rammer lige ned i ludomanheden, ikke? Fuldstændig. Det er helt smadret, det var. Så ja. Gaming. Det er ikke, hvad det har været. Det er også derfor, vi går væk fra det. Fordi jeg ved, at hvis jeg streamer, lad os sige, at jeg streamer WoW nu, indtil FIFA kommer ud til september. Lad os sige, at det kommer ud den 1. oktober, så er det juli, august, september. Så er det 4 måneder, så det kommer ud den i FIFA. Og hvad sker der? Vi taber turten og kommer til at bruge minimum 20-30.000 på det. Minimum. Det er det, hvis vi er heldige. Det er, hvis vi styrer os. Ja. Og det er bare dumt. Det er altså sgu forfærdeligt. Jeg brækker mig over det. Jeg brækker mig over spil nu til dags. Men det er klart, altså, man sælger jo, hvis man kan tjene kassen på, at der er idioter, der køber ind i shoppen. Og det er der. Folk køber ind i alle spil, hvis de har pengene. Folk køber også, hvis de ikke har penge. Okay, jeg har lige... Shit, man. Okay, jeg har lige 250 kroner tilbage. Okay, jeg skulle egentlig... Okay, jeg skulle egentlig købe mad resten af ugen her. Men okay, så kan jeg lige... Okay, så kan jeg måske bruge... Okay, 260, så bruger måske 230 kroner på lige at købe nogle packs ind i FIFA. Okay, så har vi 20 kroner. Okay, så går jeg... Ringer lige til mor og spørger, om hun ikke lige kan overføre 200 kroner mere, fordi jeg kommer til at... Jeg kommer til at blive en fejl og stuble over mine ben, og så kommer til at trykke køb ind i FIFA, ikke? Eller okay, vi har ikke flere penge, så køber vi så 5 kroner, okay, for 10 kroner, og køber lige 5 kilo pasta, og så spiser vi det resten af måneden, ikke? Så ind til naboen spørger, om man kan låne ketchup, ikke? Nej, men det er helt ødelagt, det er det, ikke? Så det er både ulækkert for dem, der har råd til det, og dem, som ikke har råd til det, det er forfærdeligt. Så derfor skal vi holde os fra det, fordi fristen er for stor, og vi kan ikke styre det. Derfor så skal vi ikke spille FIFA, når FIFA kommer. FIFA 23, som det kommer til at hedde. Men det skifter også navn, ikke? Er det ikke mange, om det skifter navn til EA Sports, EA Sports FIFA? Eller EA Sports, ikke noget med FIFA, EA Sports FC, eller jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg ved det ikke præcis. Men ja, de har ikke fået forlænget licensen med FIFA. De får vi stadig fortsætte med at have licens til spillere og så videre. Jeg synes, det er mærkeligt. Det er svært at se, at alle ikke vinder på det. Hvad så med FIFA? Hvad så? Så ryger navnet bare væk, FIFA. Så de sælger det vel ikke til nogen andre, der laver det. Det er jo ikke sådan, så, hvad hedder det? Pro Evolution Soccer, dem der laver det. Køber det? Ej, jeg fatter det ikke. Nå. Men det fortsætter selvfølgelig Ultimate Team i FIFA. Det fortsætter selvfølgelig også. Ja, fordi der er så mange penge i det jo. Ikke? Og der er så mange penge i det, og så... Ja, FIFA er lort nu. Fordi alle har de gode spillere. Jo, men så starter det nye. Så starter det nye lige om lidt. Det er jo fandme smart, ikke? Nyt spil hvert år, ikke? Det er fandme igen. Og starte på et nyt FIFA. Første uge. 2-3 uger. Måske 4 uger. Alt efter mange spillere. Det er fuldstændig fantastisk. At starte fra bunden og bygge holdet op. Lige meget hvor hurtigt man bygger holdet op. Der er det fuldstændig fantastisk. Det er det bedste, man kan. Altså, det er helt sindssygt sjovt. Det er det. Det er så vanvittigt. Det er så vanvittigt, at når der er 62 dage tilbage, 64 dage tilbage, så sidder vi og tæller sekunder. Så vildt er det, ikke? Nå, godt. En lille hyggevideo på Canadis. Jeg skal prøve at smage på nogle forskellige ting. Jeg har nogle ting i kikkerten, men jeg skal prøve en hel masse. Det kan vi lige så godt, ikke? Så det er planen. Ellers så er vi her bare stille og roligt, ikke? Og så, ja... Så kommer der en ny sang ud på kanalen her den 1. juli. Det er planen. Og så må vi se, hvad det bliver til, ikke? Hej!